Hej. Du går på ordskolen. Det gør jeg nemlig. Hvorfor gør du det? Fordi at jeg er ordblind. Og så vil jeg jo gerne starte herinde, så jeg kunne lære noget. Ja. Hvad har ordskolen betydet for dig? Det har betydet rigtig meget for mig. Jeg har virkelig lært meget i de... Ja, jeg har næsten gået hen i et år, så jeg har virkelig lært rigtig meget herinde. Ja. Og jeg synes, jeg klarer det rigtig flot. Jeg har fået rigtig meget selvtillid med mig selv, og blevet mere glad, og ja, og jeg kan følge med de andre. Både med stave og læse, og ja. Ja. Så det er jeg altså rigtig glad ved. Og det er dejligt at høre. Ja. Ja. Hvad bruger du det, du har lært til? Jeg bruger det jo meget derhjemme, for jeg har jo nogle børn, som også går i skole, og hjælper dem med at lave deres lektier, som jeg ikke rigtig har kunne førhen. Og bruger det meget, når jeg er sammen med mine veninder. Jeg fortæller jo også dem, at jeg er ordblind, og de synes, det er meget spændende at høre om, at jeg også er nået så langt, og jeg kan rigtig meget nu. Ja. Dejligt. Hvordan er selve undervisningen herinde? Undervisningen er rigtig godt. Vi har nogle rigtig søge læger herinde, og dem vi går i klasse med, de er jo også rigtig søge, og vi har et rigtig godt sammenhold herinde, og hjælper hinanden med alt. Så det er dejligt. Ja. Yes. Har du fået mod på noget uddannelse? Det har jeg. Jeg skal starte på HG, så det glæder mig rigtig meget til. Ja. Hvornår starter du der? Det gør jeg her til august. Så det bliver dejligt at komme i gang med en uddannelse. Det er godt nok frisk af dig, det vil jeg sige. Ja, det synes jeg også. Jeg er også stolt af mig selv. Ja, det synes jeg også, du har god grund til. Så okay. Vil du anbefale ordskolen til andre? Det vil jeg. Jeg synes, at I skal tage herind, og jeg der nu er ordblind og sådan noget der, og se at komme i gang, for I lærer virkelig meget herinde. Det gør I. Og det er nogle søgelæger. Og det er også nogle kursister, der er herinde. Altså, I får virkelig rigtig godt sammenhold herinde. Du har måske ligefrem fået veninder? Det har jeg. Ja. Jeg har fået nogle veninder. Det er dejligt. Det har jeg. Godt. Så. Tak skal du have, Rikke.